Hvis du ønsker at tage kontrollen med dit liv, så er det vigtigt, at du får en grundlæggende forståelse af, hvem du er. Vores self-image, hvilket er det billede, vi holder af os selv i vores sind, bliver nøglen til vores liv. Alle vores handlinger, alle vores følelser, adfærd, ja selv vores evner, er i overensstemmelse med dette billede. Vi handler ud fra det, vi tror, vi er. Hvad der er nødvendigt at være opmærksom på er, at så længe at vi holder fast i dette billede, så vil ingen viljekraft, indsats, determination eller forpligtelse kunne os få til at være på en anden måde, fordi vi vil altid handle på den måde, vi ser os selv på. For at være på denne måde, så må vi først se på, hvordan vi former vores selvbillede. Fra vores fødsel og fremad samler vi flere hundrede idéer omkring os selv. Det kan være gode, dårlige, vise, dumme, selvsikre eller frygtsomme. Gennem gentagelse vil denne falske identitet hærde op til vores self-image. Dette self-image tillader os enten at være glade og succesfulde, eller også at være, hvilken tyranniserer vores liv. Hvad end vi indser det eller ej, så er der ingen af os, men så ligger der inde i os en mental grundtegning. Dette er et billede af os, som vi tror, vi er. Denne grundtegning er præcis og komplet i mindste detalje. Denne sammenfatning eller grundtegning er vores self-image. Men denne grundtegning er ikke, hvem vi er, men snarere, hvem vi tror, vi er. De omstændigheder og situationer, der har formet vores self-image, er måske totalt forkerte eller blæst helt ud af proportioner. Men vi ser dem som sande. Når vi engang har optaget denne information, så spørger vi ikke om validiteten af dette. For det meste kan vi ikke engang huske bevidst, hvordan vi fik denne information. Vi lever ligesom om det er sandt. Selvom det ikke er sandt, så tror vi det er sandt. De fleste mennesker har misset det budskab, som alle de store lærermestre gennem tiden har prøvet at lære og dele med mennesker. Hemmeligheden af tiden, den mest utrolige sandhed, som meget få relaterer omkring det niveau, vi kalder vores højere selv, er en spirituel, hel og komplet perfekt. Som en dråbe vand har vi de samme kvaliteter som havet. Du har alle de samme kvaliteter, der skal til for at skabe inden i dig. Videnskab, filosofi og religion lærer alle på deres måde om det, de kalder den ultimative ene kraft i universet. Og vi er alle et med denne kraft, denne energi, eller hvad du nu er mere komfortabel med at kalde den. Du og jeg er forskellige udtryk af denne kraft i universet, også kaldt dit højere selv. Vi kan aldrig ødelægge det højere selv, der er inde i os. Vi kan benægte, det er der. Vi kan prøve at gemme os for det. Vi kan lyve om det, men vi kan ikke ændre det faktum, at det er, hvem vi er. Det vi skal gøre for at genkende, hvem vi er at lære, hvordan vi kan kanalisere det gennem vores tanker. Vi må forstå, at der er forskel på, hvem vi er og hvad vi gør. Hvem vi er spirituelt perfekte, men hvad vi gør er ikke altid perfekt. Gabet mellem hvem vi er og hvad vi gør er skabt gennem uvidenhed. Når vi ikke ved, at vi er spirituelt perfekte, så bevirker det, at vores handlinger ikke er perfekte. Jeg vil gerne have, at du skal gøre noget for mig lige nu. Bare sig til dig selv, jeg ved, at hvem jeg er spirituelt perfekt. Lyt nu til stemmen i dit hoved. Den siger nok, nej, ikke det. Denne affirmation af det perfekte truer dit ego. Dit ego sender øjeblikkeligt et svar tilbage. Hvad mener du med perfekt? Kom nu, tag et kig på dig selv. Se på den måde, du behandlede andre mennesker. Husk på, hvad du gjorde i går. Du beklager dig altid. Og hvad med den måde, du behandler din mor, din far, din chef og din samlever? Og hvad med måden, du behandler dig selv? Og husk lige den frygtelige ting, som du gjorde tilbage i 1986. Hvordan kan du sige, at du er spirituelt perfekt efter alt det? Tag et godt kig på dig selv og stop alt denne nonsens. Ser du? Dit ego ønsker ikke, at du skal se et grundigt kig på dig selv. Den ønsker, at du skal tage et dårligt kig på dig selv. Den ønsker, at du skal identificere dig med alt det, du ikke er.
Den ønsker, at du skal identificere dig med dine handlinger og føle dig skyldig. Den ønsker, at du skal dømme og forbande og give dig skylden for, at du ikke lever op til de billeder og de forventninger fra dig og fra andre. Du må genkende, at dit ego er ved at narre dig. Dette er ikke sandheden om dig. Ud fra dette, vejen ud af dette er at bekræfte din egen perfektion. Det er ikke et ego-trip at bekræfte din perfektion. Husk, at det første og vigtigste skridt til forandring af dit liv, lige meget hvad du ønsker at være, gøre eller have, er at blive klar over, at din perfektion er baseret på sandheden om dig. Du er spirituelt helt og komplet perfekt. Måden at neutralisere dit ego på er at elske dig selv betingelsesløst. Elske dig selv vil ikke puste dit ego op. Elske dig selv vil faktisk neutralisere dit ego, fordi dit ego handler ikke om at elske sig selv. Vi er nødt til at forstå, at livet er bevidsthed. Det betyder, at alt det vi formoder er sandt, bliver til virkelighed. Hvad end vi er bevidste om, vil vi opleve. Sammenfattet betyder det, at vi oplever det i livet, vi dybest overbevisning er sådan. Dette udsagn er vigtigt. Vi oplever livet. Vores tankemønster siger, vi kan ikke dit, eller vi kan ikke dat, vi fortjener ikke dit eller dat, og jeg er en dårlig person osv. Og så bliver vi ved med at skabe omstændigheder, der stemmer i overens med vores idéer af ondskab, mangel og begrænsning. Bundlinjen er denne. Hvis vi ikke kan acceptere os selv, at vi er værdige og fortjener det, så kan vi ikke acceptere, at andre mennesker er værdige og fortjener det. Og derfor vil vi være fordømmende over for dem. Løsningen er at udvikle betingelsesløs kærlighed til os selv og andre. Det er den eneste måde, vi nogensinde kan blive frie på. Vi må have total accept af os selv først, og så derefter andre, og så vide, at vi og andre er spirituelt perfekte. På en meget vigtig måde har du skabt dig selv, om du vil forstå det eller ej. Alle karaktertræk, manerer, måden vi taler på, måden vi går på, ansigtsudtryk, måden vi gestikulerer på, ja selv måden vi tænker på og overbevisninger, det har du lånt, imiteret eller gjort til dit eget. Det er måske fra dine forældre eller en anden familiemedlem, en favoritlærer, en ven eller en karakter fra en bog eller en film. Måske har du lånt det fra en, du ikke engang kan lide. Måske var der en, der fik dig til at føle ukomfortabel og bange. Ved at kopiere denne person kunne være måden for dig at føle dig mindre bange og en måde at intimidere andre på. Det er vigtigt at tage et kig på denne person, vi har skabt. Måske er en af grundene til, at du holder dig selv fra at gøre dette, er, at du har været en imitator. Det er ikke unormalt, at man bliver holdt tilbage af dette. Det er måske fordi, det hjælper måske at forstå, at det, du har skabt dig selv fra bunden af. Alle skal gøre de samme ting. Alle skal vælge fra det samme, der er til rådighed. Selvom du opbygger din personlighed ud fra imitation, så er du ikke en, der har svigtet. Ingen anden har nogensinde sat eksakt samme kombination sammen, som du har. Glem ikke, at der kun er 12 toner i musikskalaen, og alligevel er der mange 100.000 unikke og smukke kombinationer, der er skabt af dem. Det handler om, hvordan de er sat sammen. Det gør dig ikke mindre unik, fordi du har taget fra andre. Den vidunderlige ting ved dette er, at siden at du satte det hele sammen fra bunden, så kan du ændre det lige så meget, som du ønsker. Du vil aldrig være fastlåst. Det er ikke en katastrofe at opdage, at du ikke er den person, du troede, du var. Tværtimod er det begyndelsen på slutningen af katastrofen. For at ændre denne oplevelse, der er årsagen til din smerte og disharmoni, så er det nødvendigt med at begynde med en klar forståelse af, at du hjælper dig selv. Det ikke hjælper dig selv at afvise nogen del af dig selv. Vi kommer ind i selvhad, fordi
Vi har sat et billede af, hvordan vi tænker, vi skal være, baseret ud på fra vores forhold, vores familie, vores vennegruppe, kammerater, religion og samfundet, vi lever i. Den triste del af dette er, at vi aldrig vil være i stand til at leve op til dette billede, denne model, denne standard eller koncept af, hvordan vi tænker, vi skulle være. Det er en psykologisk blindgyde. Vi tillader vores ego at narre os selv til at tro, at vi er inkompetente, ikke gode nok, usikre, dumme, dårlige, onde og uværdige. Alt dette kan sammenfattes til en dårlig selvtillid eller dårlig self-image. Indtil vi laver en bevidst beslutning om at lave vores tankemønstre om, så vil vi fortsætte med at have en dårlig selvtillid og et dårligt self-image. Det første og mest vigtige ting, vi kan gøre, er at acceptere os selv, elske den vi er, for at kunne være os selv. Kun når vi elsker os selv, kan vi begynde med at elske andre. Mange mennesker siger, at du skal glemme dig selv og elske andre først. Sådan virker det ikke. Sandheden er, at du først må acceptere dig selv med alle dine fejl og alle dine såkaldte synder, og alle de gange, du har set dig selv som et fjols, og alle de tidspunkter, du har opført dig upassende. Du må være i stand til at stå over for hele verden, og ikke lave undskyldninger for dig selv. Når vi kan gøre det, så kommer du fra en position af betingelsesløs kærlighed. Hvordan du ser dig selv, har skabt din opførsel. Din opførsel skaber dit miljø eller dit resultat. Når du angriber dit selvværd i forhold til dine resultater eller din opførsel, så sætter du dig selv op til skuffelse. Lige meget hvor meget du prøver, så er der altid nogen, der tænker, at du ikke er okay. Husk på dette. Du vil altid være en skuffelse i nogens øjne. Du vil aldrig vinde alle over. Nogle gange, ikke engang flertallet. Tag et kig på dig selv, på hvor meget dit liv handler om at vinde anerkendelse og blive klar over den her sandhed. Du vil aldrig få al den anerkendelse, du søger. Du kan simpelthen ikke tilfredsstille alle. Så lær at tilfredsstille dig selv og nyde den, du er.